Okay, skal helt forfra. Nej, prøv at høre. Jo, snak helt forfra, ja. Hemisvationssparring, godt? Hvad for en? Jeg tager ved hemisvationssparring. Om at I overhovedet laver noget i net, ikke? Okay. Hvis jeg har det her shot, ikke? Ja. Så laver noget inspirationssparring i morgen. Hvad laver hun? Inspirationssparring. Du skal overhovedet ikke prøve at være sur på mig, vel? Nej, jeg er sgu ikke sur på dig. Du ligner en trold. Jeg er en trold. Nej, du er ikke en trold. Nej. Jeg skal lige tage det sidste shot. Ja, så tager det sidste shot. Og så brækker jeg det. Så er det benspil. Ja, så bare brækker det ned på gulvet. Eller har du også det? Hallo, I skal ikke sidde og optage mig. Det gør vi heller ikke. Jeg optager Morten. Nej, vi overvejer, hvem vi skal tage billeder af. Vi sidder bare og kigger. Ja. Hallo, når man er fuld, ikke også? Så kan man overhovedet ikke narre nogen. Jeg hader Rebecca og Bo lige nu. Nej, hvad? Jeg måtte ikke ligge dernede. Du skulle lige ligge og snævre for helvede. Nå. Skal du ikke tage det der shot, Dulle? Jo, det skal jeg. Hvor meget er det, du ved? Hvad er det for noget? Det er en passionssparring. Hvad er det for noget shot? Jeg ved ikke. Du skal overhovedet sidde og optage mig, ikke også? Fordi nu er det gør hun heller ikke, hun optager mig. Så hold dog kæft, Kjell. Det gør hun. Jeg sidder og optager Morten. Nu er jeg vågnet af mig fra Rebecca i morgen. Ja. Enten så brækker jeg mig i nat, og vi skal prøve at sove, ikke også? Eller også, så vågner jeg med sprog det hele hårdt i morgen, ikke? Og det går bare ikke, fordi hendes mor selv skal hun 2. Hvad så? Den er lidt i 1. Så skal vi gå 1:30. Det er om en halv time. Hallo. Stop it. Jeg sidder og optager Morten, men... Altså, så tror jeg er fuldstændig dum. Er det mig, det griller af? Nej, det er Morten. Nej, det er mig. Det er sgu godt, hvis du er skide sjovt. Ja, det er sgu. Jeg er lige en trold. Er det noget, det her? Dulle, tag nu bare det der fucking shot. Det er Højdorf. Det er savl. Nej, det er Højdorf. Det er Højdorf. Er det savl? Nej, det er Højdorf. Han købte en her for 16 kroner. Jeg købte den her for 16 kroner? Ja. Så er det med billigt. Skål. Kan du det der shot, Dulle? Ja, stop du af, fordi hvis jeg brækker mig godt. Jeg kan ikke klare det mere. Så får I blot pissertræk. All over. Nej, hvor det... Lukas, jeg sover det. Nej. Er du stiv? Jeg er stiv? Ja. Nej, overhovedet ikke, hvad? Jeg brækker mig igen. Gør du? Lige her, ikke? Ja. I kan ikke tåle mere. Det er jeg lige besluttet mig for. Hold kæft derovre. Hold kæft, Morten. Er hun færdig? Hvem er det, der ikke kan tåle mere? Det er Dulle. Kæft! Hold kæft, Morten. Godt så. Ikke sur. Jeg er aldrig sur. Okay, godt så. Dulle! Du bliver en svatdrikker. Jeg tror, det er 12. gang eller sådan noget i aften, brækker. Kæft, hvor er det slet. Jeg tror også, hun er ved at være rimelig tom. Ja, hun har kun mavesyre tilbage. Jamen, kommer der bare spyt op. Nej, det er jo ikke spyt, det er mavesyre for helvede. Nej, der kommer spyt op til sidst, hvis man ikke er mere med. Sats, det gør det meget bedre. Det kan give en sådan... Husk det. Okay. Skal du også tilbage? Dulle, hun er stadig ikke lagt mærke til, at filmer hende. Kan du ikke godt hente mig noget vand? Nej, jo, du kan bare gå ud på toilettet. Hallo, kan du bare hente mig et glas vand? Skal jeg gå med dig, Dulle? Nej, bare hente mig et glas vand. Skal du bare ikke tage igen, eller hvad? Hvad? Skal du bare ikke tage igen? Et glas fuldstændig mineralvand.
Det skal jeg se. Nu kan